Singular monkey. He thinks that what team he was on. So it's cool. He pops on all the students. He does some stuff off in the traffic. Stay focused, soldiers. And it will begin the day that they become self-aware. Mm-hmm, I know. Ja, det tror jeg, ja. Så, nu er du fanget. Ja, det er ikke klart. Slip mig. Jeg ved ikke, hvem der var det der. Nej, jeg tror, det er faren, der sidder derinde i midten, ikke? På træstammen. Den mørke der. Nej, han, der, sidder, han der sidder en derinde. Nå, derinde. Ja. Jamen, der er to voksne deroppe, ja. Ikke? Men han gider ikke bevæge sig. Hov. Oh. Hvem kom der? Blim. De er hurtige. Ja. Oh, de bider hinanden. Ja. Den der er inde i maven, den er lige lagt. Den ser stor ud, ikke? Ja, den der ligger oppe i træet. Jo, bagbenene stikker ud af den. Prøv lige at zoome ind her. Så kan man se, at benene stikker ud. Det er sjovt dyr, ikke? Jo. Hvad gør det der? Jeg ved ikke, der må sidde et eller andet dernede. Det er en anden end mig. Ja, det ser sådan ud. Ja. Altså, jeg kan ikke se, om de tager... Den er fra i fredags. You say hello to the gazelles. Sure, okay. Hi, gazelles. Hi, gazelles. How are you doing? Yes, it's. Oh, yeah. Yeah, I'm tager de dem lige ind i hulen der, og så er der festmåltid.
Hvad må ikke tage med? Den skulle det ikke tage. Ud og have luft. Den spiller bold, har den det, ene. Det, du sagde, der havde en? Nej, den der ligger nede der til venstre. Ja. Det der er også stor. Sjov hale, ikke? Ind i den lunsjeballerne. Ja. Ja. Du synes, står og drikker vand dernede. Vil du have sat sådan et horn på næsen? Nej. Nej, det vil jeg heller ikke. Hvad vil du have? Den der, den ser også god ud. Og så det der brinke. Okay. Men de har jo heller ikke noget at løbe efter, vel? Du skal løfte dem op, Mie, så han kan se løverne. Oh, se den store løvefar der. Prøv at se den store løvefar. Ja. Det er jo det igen. Det er godt igen.
Jeg går ikke. Jeg vil gerne se mor på gør. Ja. Åh oh, nej. Nej, det bevæger sig. Åh. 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 Åh